FC København satte maksimalt pres på rivalerne fra Brøndby med en solid 3-0 sejr over FC Nordsjælland. Først er det Cesar Sanchin, der med denne fornemme scoring i samarbejde med Ailton åbner ballet og altså scorer til 1-0 efter 13 minutter af kampen. Herefter, 6 minutter senere, er det William Kvist, der fyrer det her lange skud afsted. Heldigvis for FC Nordsjælland, ja, så får keeperen lige et par fingre på, og det betyder, at den går uden om målet i denne omgang. Der skulle gå en lille halv time, før at det er FC Nordsjælland, der får deres første chance. Her er det lejesvenden fra FC København Junior, der nok godt vil have scoret mod sine holdkammerater, men så skal man skyde lidt skarpere på den der Junior. Minutter senere er det Martin Bernburg, der får denne her næsten friløber, kan man kalde det. Flot sendt afsted, men altså uden for målrammen, og derfor ingen grund til at kaste sig, når man hedder Jesper Christiansen. Anden halvleg, ja, der er det Ailton, som før var oplægger til 1-0-målet. Her kommer han selv i scene og scorer til 2-0. Ailton, som altså fejrede denne her scoring med en såkaldt vugge, der betyder, at han skal være far snart, og det var han vældig tilfreds med. Herefter er det igen William Kvist, som sender endnu et skud afsted. Han var i stor form, William Kvist, denne her eftermiddag på Farum Park, men altså igen lige uden for FC Nordsjællands målramme. 5 minutter senere, så er det indskiftet Bayern Fetai for FC Nordsjælland, som får denne her løbeduel med Ulrik Laursen, som han suverænt vinder. Til gengæld så får han ikke sendt bolden ordentligt afsted mod Jesper Christiansen, som altså kan gribe Fetais skud ud. Og så 10 minutter senere, så gør Morten Nordstrand det, som han har vist, han kan igen og igen. Han bliver skiftet ind, og så scorer han ganske sikkert på denne her chance, for endnu en gang vist Ståle Solbakken, at han er værd at satse på. Dermed altså suveræn FCK-sejr over FC Nordsjælland 3-0.